Dejligt at lige snakke noget dansk igen. Generelt kulturen kan man nærmest ikke sammenligne med Danmark overhovedet. Så det tager selvfølgelig lige tid at forstå den kultur, jeg er kommet hen til. Men spændende er det. Det har gået meget stærkt generelt, og det tager jo lidt tid. Man har ikke rigtig fundet et sted at bo endnu, og alt det omkring fodbold skal selvfølgelig også være styr på. Jamen, det har været fint, og jeg fik lov til at starte ind i den første kamp, også i træningskampen. Fik også en hel del spilletid, og det har gået meget stærkt generelt. Jeg føler helt sikkert, at det er det rigtige valg. Ingen tvivl om det, og de har taget godt imod mig, bedre end hvad jeg har forventet. Så det er bare med at udnytte den atmosfære, jeg er i, fordi jeg har gode rammer, så det er egentlig bare med at udnytte det. To vigtige kampe, så for mig, man kan sige, at vi har fået en halv dårlig start i Spanien, så det kan være dejligt at få nogle sejre, og det er derfor jeg er, og ja, forhåbentlig kan jeg bidrage med det.